Velkommen tilbage til vores YouTube-kanal. Som I efterhånden alle sammen ved, så er KJ jo 13-dommende Danmarksmester. Men hvad I måske ikke alle sammen ved, er han jo også lidt af en international legende. Så i dag der har vi gravet lidt highlights op fra arkivet. Det er European Masters for 2014. Som I kommer til at se lige om lidt, så er en af dem, du spiller med på The Final Lead Card, det er jo Paul McBeth. Og vi har ligesom isoleret jer to til den her video, og det er fordi, det er jer, der ligger og kæmper om pladsen, og Paul McBeth er jo også om muligt en større legende end dig. Ja. Et par ord om, hvem Paul McBeth er? Ja, jeg vil sige, det er efter Ken Climo, så er det nok ham, der er the champ. Han sætter i hvert fald barren for sporten. Han er skide sej. Han er en god ung gut, der har været med i mange år, lige siden jeg spillede Memorial i 2007. Og der var han jo ikke særlig høj, altså der var han bare en lille knægt, altså, så ja. Det vi skal se nu, og det eneste vi kunne grave op fra arkiverne, det er jo den tredje runde, den sidste runde, final round. Og vi kan jo med det samme afsløre, at du kommer ind i tredje runde med en føring. Ja. Og det gør du, fordi at du har lavet nogle ting i runde 2. Vi har desværre ikke hele runden, men vi tænker, at vi lige skal vise et enkelt highlight fra den runde. Ja, fedt. Forklar lidt om, hvad der sker her. TV. Jeg får egentlig bare ramt den lige direkte i røven, den her disk, og får kastet den rigtig lækkert ned igennem, og den flyver bare helt perfekt lige efter, som jeg havde stået og visualiseret ned ad fairway. Og det var selvfølgelig bare for sindssygt, når man laver det ace. Det er ikke til at fatte, hvad der lige var sket. Men det var bare et super fedt tidspunkt også, det kom på det her. Det gav mig da helt klart noget selvtillid resten af runden også. Det var bare fedt. Super. Jeg ved for mig selv, at når jeg slipper den, så umiddelbart ud af hånden, så ved jeg, okay, det der gik ikke super galt. Nej. Og så er der ligesom nogle stadier af hvad skal man sige, håb og erkendelser undervejs. Ja. Hvor langt nede her, hvis man kører den i slow motion, begynder du at tænke, det her, det kan blive ekstra godt. Ja, men det er sjovt, fordi det står man og ser meget, altså, og det er også lidt, den her, den kommer til at blive tæt på, og det kan man nærmest se helt fra starten af den. Så jeg vil sige, at jeg havde virkelig en god fornemmelse hele vejen ned ad fairway også. Ja. Fedt. Nå, men hvor er vi henne i verden? Vi er i Stockholm, Sverige. I Jardevar Disc Golf Park. En bane, som helt klart betyder en hel masse for mig. Et super fedt lækkert område. En bane, der har været undervejs i rigtig mange år. Og det kan man virkelig også se på, hvordan det hele er udformet, og hvordan træerne er beskåret med tiden. Og her der har vi så statsene. Du har en god føring med 2 slag ned til Paul McBeth. God selvtillid. Ja, jo. Det var hæftigt, og det er en super fedt par 5-hul her, man starter på. Og jeg var rigtig glad for banen. Jeg synes virkelig, det er en super fed bane, og så starter her med at hejse den måske lige lovlig meget, men... Ja, den får du heldigt skib. Skipper lidt derind i venstre side der, man vil gerne ligge åbent der, ellers så var det sådan set okay. Og så går om Paul McBeth. Ja, det gør han jo. Til jer der ikke... Han starter simpelthen med en ruller. Han vil gerne hele vejen ned og ligge nede i højre her. Det er en risky move, ja, men der er selvfølgelig også plads på sådan et par 5. Ja, jeg tror gerne han vil... Giv mig noget baghjul fra start her, for at hurtigt hente mig. Her der får jeg også hejset den faktisk okay dernede af, og ligger sådan set okay dernede. Jeg får faktisk lavet et okay kast der. Selvom du kaster fra, hvad der jo næsten er roughen, ikke? Jo, ja. Det var lidt rough. Jeg var lige inde i noget, men jeg kunne godt hejse ud, så den skulle bare have masser af hejs. Og har faktisk lige et lige kig til pinden, ikke? Og den fader også ud, og kæft mand, det er en gammel KC AVR fader, den har jeg ikke haft i bagen i lang tid. Har den stadigvæk. Og det er så for birdie, det her, ja. Det er rigtigt. Det er en god måde at starte på. Ja, det er det. Så du kommer væk med en birdie, men Paul McBeth, han slipper afsted med en eagle, så allerede den her 2-svingsføring, du havde... Ja, han parkerer den lige der. Han parkerer til en eagle, ikke? Sejt. Han er sur. Start. Ja, men han vil fremad. Han kom godt fra start der, det må man sige.
Så skal vi til hul 2. Ja, 97 meter på 3. Den ligger op på en hylde, så man kaster rimelig meget opad. Man kan se her, Paul kaster en forhånd, og vil sådan forholdsvis anhejser ud, og så hurtigt tilbage. Og den bliver altså stoppet. Den kom for hurtigt ud af ham. Jeg kaster min ældste T-Bird her, Star T-Bird, og popper den op, og mere eller mindre rammer den faktisk sådan rimelig meget der, hvor jeg gerne ville. Må indrømme, den fadede lidt mere ud, end jeg havde regnet med. Men bare det, man kommer op på hylden, der er super fedt. Mine tanker kører i hvert fald videre på, der er op til pot, og så videre, ikke? Det er ikke altid sjovt at potte op ad bakke her, som Macbeth gør. Hvad gør det for en mentalt, når man skal stå og kigge derop på kurven? Ja, det er bare langt. Altså, men han har ikke noget problem, han kunne godt have nået den, ikke? Så der er du uheldig der. Ja, det var jo lidt, mand. Men meget nervøs pot fra min side af der, det kunne jeg mærke, da jeg stod der. Og den følte faktisk til at være tættere på, men ingen problem med returen der. Og det var fedt at have fået den tilbage der. Det havde ikke gjort mig noget at lige have en ekstra der. Nu på lige havde hentet en. Så har vi hul 3, også par 302 meter. Det er enten en forhånd, lang forhånd, eller en forholdsvis høj hejser, eller noget straight up igennem kan man også. De 2 ahorntræer, der står der. Og Macbeth tager forhånden. Ja, han kommer faktisk også op til et pot. Jeg kaster anhejseren med rocken, som også var sådan forholdsvis lige til. Det er i hvert fald en fed rute også. Kommer også op til et pot her for birdie. Og du har vel spillet den her bane en håndfuld flere gange end de andre, så du har vel nogenlunde godt styr på din gameplan. Ja, jeg ved lige præcis, hvad der er ved. Jeg tror også, det er en af grundene til den her turnering her, at jeg elsker den, det er, at det bare, der var tjek på tingene, og banen var super fed, ikke? Man bliver udfordret helt, altså fra 10 til slut, ikke? Mm-hmm. Hul 4 her, 68 meter på 3. Det er også et hul, man gerne vil have en birdie på. Paul her kaster mere eller mindre bare ind i bakken og giver den lidt vinkel, så den skipper fremad. Jeg kaster en hejser rundt om. Ikke fuld knald, den får en 80% eller sådan noget, ikke? Og ligger så også lige til et pot. Så hvad kaster du? Alt godt der. Det var en Aviar, en Champion Aviar driver. Så Aviar, er det ikke også en potter, eller det er måske en anden producent? Jo, det er en potter. Okay. Den hedder Aviar Driver, når det er den her beat. Okay. Så det er ligesom KC'erne og alle de forskellige Aviar Drivers, der er altid beat på. Ja, så vil vi hul 5 her, 168 meter, par 4. En dogleg right, hvor man står faktisk forholdsvis højt op. Paul her kører stadig med boksen. Men han kaster noget forholdsvis stabilt her. Jeg tror nærmest det er en Firebird her. Og så vil han gerne have det skib op i bakken, og så ligger han der. Det er vel fedt at se ens disk flyve så langt, når man kaster op fra, men hvis man releaser den forkert, så flyver den også lang tid den forkerte vej. Det gør den. Er det en god eller dårlig ting, når man står derovre og kigger på fairwayen? Jeg synes, det er et super fedt hul. Det her med at kaste nedad, og det med, at man ligesom skal styre det ekstra spektra i det, i discgolfen, der med at, fordi der er både hejser, venstre og højre, men så er der også nedad og opad. Når den der ekstra akse, den kommer på, så giver det helt klart en hel masse flere udfordringer, ikke? Men lander lige i mit sweet spot, lige der, hvor jeg gerne vil lande, og ved også, at den er forholdsvis tæt på. I går begge to. Ja, det må vi have gjort. Jeg tror, vi parkerede den stadig begge to. Ja. Og ja, så er vi ved hul 6, som er sådan et nyere hul. Man står også oppe, og det er et øhul. Der skal man ned og lægge sig hernede, og jeg må indrømme, det her hul her, det er et af dem, jeg sådan har kæmpet lidt med og brugt en masse energi på. Jeg fandt ud af, at min Firebird med noget anhejst på, den plejede at lande lige der. Så det var det, jeg gjorde på det hul der. Jeg havde svært ved at komme tæt på kurven her, så jeg tog et langt pot, og så
lod være med at tænke for meget over det, så ellers bare på den hen til at videre derfra. Så jeg kan sige, at jeg giver ham lidt en chance for at hente yderligere et kast her, ikke? Men jeg spiller min gameplan, og umiddelbart så fungerer det okay, når han rammer toppen. Så. Ja. Men fed Fritz, han har der. Ja, han er fandme skarp, altså med øreringene og stridthår. Ja, for helvede. Nå, der er stadig et kast op her, efter... Ja, du, efter første hul, der tager han et slag på dig, men så har du formået at holde ham fra at vinde flere slag på dig. Så langt, så godt. Ja. 700 og var det nogen af 40 meter. Et langt drive her med baghånden, og man skal have den flexet, så den bliver sluppet med noget hejs, og så popper den op, og skulle også gerne glide en lille smule. Så ud der, og så noget glide. Det ser godt ud. Umiddelbart var jeg glad for den der. Man kan ikke rigtig se, hvad der sker. Var jeg lidt højt på den? Det tror jeg var. Måske ryger jeg endda bagved den, og han lægger sig op. Det er jo et dødspot der, og jeg har også et dødspot der. Jeg også bare lægger sig op. Og dødspot, det er fordi, du ved, at hvis du går langt, så ruller den ned og hvis bakken, man giver den der run, så vil man lægge, også hvis man rammer kurven eller et eller andet, så vil den rulle. Det er sådan lidt en super fed placering på den der bakke der, fordi at alt kan ske, ikke? Hvis man rammer og ruller, så ruller man gerne uden for cirklen igen. Altså. Hul 8, 67 meter her, par 3, rimelig straight forward med rimelig stram linje ned igennem her, med de her store graner, der står fyldt med harpiks, så når man rammer et af de træer her, så får man gerne lidt harpiks på potteren. Han går lidt kort der. Ja, men han rammer linjen. Han rammer den lige i røven faktisk. Jeg kaster en slik gammel DX Rock her, og er faktisk mega heldig der. Der får du 3. Jeg får et kys, og den klarer der lige inden om det sidste træ der også. Ja, så det er indirekte hjemmebanefordel. Ja, det var det. Det var fedt at vide. Og så ellers bare hen over kurven her, desværre. Den skulle have siddet. Nu har jeg ikke set runde 2, men din scores taget i betragtning, så lader det som om, du har sat flere af de pots der. Ja, og jeg havde en god fornemmelse med mine potter hele den turnering her. Altså, der var gode vibes, og vi havde det bare super hyggeligt, mig og min caddy der, Adam, som er med her. Og så boede vi sammen med Jeppe også. Vi havde bare en super fed tur, altså. Og så udligner Paul McBeth, så står I lige. Så står vi lige her, og vi holder 9 par 4, 207 meter. Igen et dogleg ride her, hvor man skal ned og positionere sig hernede ved publikum. Gerne så tæt på publikum som muligt her, og OB hele vejen op langs fairway. Og man vil ikke ind og slås med de birketræer ind i højre her. Igen, det er en gammel PD, jeg kaster her. Giver den lidt Annie til at starte med, og så får den ikke rigtig nok. Den committer du ikke helt til? Nej, ikke rigtigt. Den hejser sådan lidt ud, og her står jeg og overvejer, hvad skal jeg gøre? Skal jeg lægge mig op og faktisk placere mig, som jeg nu gerne vil? Eller skal jeg prøve at kaste den ind igennem? Og det var faktisk, der tog jeg en lidt dum beslutning. Jeg prøvede faktisk at lægge mig op i fairway, og det var... Jeg mener faktisk, at jeg gik OB der, gjorde jeg ikke det? Jeg mener, at jeg gik OB, og det var den beslutning, der ligesom blev taget der før, hvor jeg stod og kastede mit G-Bird. Og mig og min caddy blev enige om, okay, du går for den, prøv at lægge den op, jeg tror på det, og jeg troede totalt på det, men han fadede desværre lidt ud der. Jamen det er også, når man har Paul McBeth, der står under en i nakken, så kan man ikke spille den helt safe, vel? Nej, og det er jo... Man bliver nødt til at køre på, altså... Men mentalt oveni, på en eller anden måde, der skete et eller andet her. Det kan jeg huske, den satte sig en lille smule. Den der... Men ja, der er stadigvæk 9 huller igen, ikke? Så ikke noget tabt løb der overhovedet. Det er bare at kæmpe videre. Det var front 9. Det var det. Der formåede du at tabe 3 slag til Macbeth. Det gik hurtigt, det gjorde det, desværre. Det er måske... han er ikke den fedeste person at have at ligge og jagte en, vel? Nej, man ved, at
Jeg vil sige, jeg havde jo faktisk en del chancer, ikke, derunder, og det er sgu egentlig bare, de skal udnyttes, ikke, så... Nu skal det også lige siges, at Paul Macbeth er altså 5-dobbelt verdensmester, ja. Så det er heller ikke for sjov. Og nu skal jeg jo lige sige, at vi har jo skåret de andre ud på kortet her, men Ricky Wysocki og Nate Dawes, altså Ricky han har vundet 2 verdensmesterskaber eller 3, og Nate Dawes har vundet 2 eller 3 verdensmesterskaber. Så det er nogle tunge drenge. Så det kan godt være, at Paul Macbeth han er lidt hurtig med hans ekstra gelé og voks i håret der, men du formår alligevel at holde afstand ned til de 2 andre verdensmestre der. Det er rigtigt. Ja, men lad os se, hvordan det går på de sidste 9 her, fordi meget kan det også ske. Nemlig. Så er det en par 4 igen. 205 meter. Også et super fedt hul i det hele taget. Også bare en super fed tee-box her, ikke? Altså alle tingene er bare super tjekket. Man kommer ud med en distance driver med noget god anhejser, og så ellers bare gør som Paul der gør, at den flexer tilbage igen. Og så vidt jeg husker, så er det en Boss eller en Destroyer her. Jeg får sgu også ramt den okay her. Og kommer ind og lægger mig i fairway. Hvor meget læser man af ham, der kaster før en, når man ligesom ligger nummer 2 her? Ja, men ikke så sindssygt meget, faktisk. Umiddelbart, det gør jeg ikke her i hvert fald. Men der er lidt vind. Det prøver man selvfølgelig at læse ud fra hans kast, ikke? Om den bliver dumpet eller sådan noget. Men der var ikke så meget vind her, så det skulle bare at se den fade lidt af her. Det gjorde egentlig ikke mig noget, men jeg fik parkeret den forholdsvist. Så han potter lige ud her. Og så... de begynder at sidde nu. Ja, de begynder at sidde nu. Det gør de. Det er også et pot, han selvfølgelig skal sætte, ikke? Så jeg parkerer den helt der. Og videre med et godt birdie-hul. Scorekartet viser desværre ikke, hvem der havde den nemmeste pot der. Nej. Du får ikke point for at parkere den. Nej. Men flot så det ud. Par 4 her, hul 11, 172 meter. Og igen et virkelig tight tee-kast her. Man skal virkelig tight op igennem her. Se den, han får hejset den rigtig godt op igennem her. Og så er der 2 piletræer, man lige skal slås med, inden man kommer ned. Oppe før, der kan man ikke rigtig se det her, men der står 2 piletræer længere op. Og man skal altså op over dem, og så ned. Og så vidt jeg husker, så mener jeg slikket lige en af dem lidt. Men okay kast, altså. Det gjorde Paul også. Nå, det er fandme på 4-hullet, det er rigtigt. Den rammer han lige i røven, den der. Det var et så fedt kast, den fik faktisk lavet der. Det kan jeg huske, det der kast der. Jeg kan huske, jeg var nede bag ved ham, tror jeg. Og igen her, også bare et lækkert hul. Det er jo netop, det er fordi det faktisk er 2 huller, der er kombineret her. Sådan plejer de at spille det, ikke? Men I presser hinanden, det er nogle gode kast. Ja, jamen det er det. Vi er faktisk super gode kast begge to, ja. I følges ad. Og ja, det er fedt at se på. Fedt at se igen. Det er ved at være nogle år siden, jeg har set det, så det er fed comeback her. Nå, men stadig efter 11 huller er der altså stadigvæk en foran. Det er jo ingenting. Han skal bare lige smide en enkelt OB eller noget. Ja, så lige på toppen præcis. igen. Lige præcis. Hul 12, 120 meter par 3. Det er jo faktisk det hul, jeg acede tidligere, så der har en rimelig god fornemmelse hele vejen med det hul her. Og stå der dagen efter og vide, at man acede det dagen før, så tænker man jo bare mere eller mindre det samme. Jeg skal bare op og gøre det samme igen og udføre mit kast, som jeg gjorde i går. Og så bare ellers tyrer den derop igen og får sluppet den ret godt derop igennem faktisk. Den går ikke i. Men det er måske Paul Macbeth, der har stået og været lidt nervøs her, fordi han tænker, hvis jeg skal tage slag på ham, så skal jeg sætte den i. Jo, men jeg lægger stadig pres på ham. Det er ham, der potter først der, ikke? Ja. Man kan sige, at jeg ligger inde i cirklen med en 5-6 meter eller sådan noget, så den burde også være givet, ikke? Og han potter fra 7-8 meter her, og den er selvfølgelig også givet fra hans side af.
bare det, man kan presse en lille smule, det er jo super fedt, altså. Så fedt at se alle de mennesker på banen. Hul 13, 196 meter par 4. Igen et af de huller, der er virkelig super, super fede. Altså, hvis ikke I har spillet den her bane her, så er det helt klart et besøg værd. Også fordi, at den slår sig lidt med kommunen om at blive lavet til kirkegård. Så det er lidt en anden snak. Men her igen, min T-Bird får poppet den faktisk mere eller mindre perfekt op og ligger mig lidt langt der. Jeg kan se publikum lige røre sig, og jeg kommer til at ligge en lille smule for langt der. Paul ligger helt elendigt der jo, og skal prøve at rulle den, tror jeg nærmest han prøver på her, kan man se. Og så skal han ramme det gap der. Det er... Nej, okay, han popper den ud. Han laver bare et sikkert... Men du kan ikke OB der? Nej, jeg gik ikke OB her, men jeg har et svært forhåndskast ind, og jeg får ikke executed den der forhånd særlig godt, desværre. Det kunne være meget, meget fedt at have været lidt mellem de der birketræer. Så havde jeg helt klart haft et federe indspil. Paul får ramt den faktisk ret godt der. Så du formår ikke rigtig at... der er en fordel ud af, at han havde et ikke så optimalt drive. Nej, fordi jeg får ikke rigtig executed den der desværre, men og jeg rammer desværre det træ der og har et langt pot her for min par. Og står nærmest og læner mig ind i den der, ikke? Jeg kan bare fornemme, nej mand, nu kommer der et stroke mere der, desværre. Ja. Så med det bedste drive, så ender du med at tage et slag til ham alligevel? Det var simpelthen den der forhånd der, det var ikke optimalt. Så var bakken, nej. Ja. Men, så der tager han sgu en mere på mig nu, der er 2 op. Så, og efter hul 13 her, så er der stadig tro på den, men det er selvfølgelig sværere og sværere. Ja, han er iskold, ikke? 206 meter her, par 4. Igen bare et super fedt drive her. Fedt T-cast med Distance Driver Destroyer bliver der bare tyret ned igennem her. Man vil gerne igen have noget, der kommer flat ud eller hejset ud, som popper op og flyver straight, og så ellers bare hejser let ud. Ikke for meget hejs. Der er OB venstre hele vejen ned. Og jeg får faktisk også ramt den der meget godt. Kommer ned og kommer faktisk så langt, at jeg mener, at jeg kommer tæt på de der birketræer, som der er ligesom en åbning i birketræerne her. Paul, han ligger i den højre åbning, og er kommet så langt, at han faktisk kan straddle udagtigt med benet der, og så ellers lave en forhånd ind over de her rønnebærtræer, der står der. Der står i vejen for at komme op til greenen. Nemlig. Og jeg kan kaste en anhejser ud over OB'en her. Ikke meget, den er ikke ud over OB'en, men der er ligesom en lille højde ryg lige der, hvor kurven står, så man kan ligesom fornemme lidt, at og her lægger du pres på dem. Det er et langt pot. Ja, det gør jeg. Det er rigtigt. Det er super fedt. Der kan du sagtens tage et slag tilbage. Ja. Det kan jeg. Og det må vi se, hvad der sker her. Ja, det er det der, ikke? Det er det, han kan. Ja. Og det var totalt pressure moments for ham, det der, mand. Ja. Det er så fedt. Han er så skide god til at håndtere de der situationer, hvor man virkelig skal. Og altså, han udfører bare de der pots der. Han potter bedre, når der er lidt pres på. Ja. Det er sgu en meget handy ting. Det er super sejt. Altså. Ja. Han er skide dygtig. Hul 15, 113 meter par 3. Også et fedt flight på disken her. Altså, man skal have den til at poppe op og flyve totalt straight. Altså, Pauls, den fader let ud. Man vil egentlig gerne have, at den popper op lige, og så har den en lille smule glide, og så kommer den tilbage. Jeg mener faktisk også, at jeg får ramt den okay, den bliver straight, men kommer igen lidt... Ah, der har træ lige der. Det der træ der, det græntræ der, det er ligesom... Der kommer også lidt vand ned her. Og igen er der et pot, han snilt kan brænde her. Ja, jo, det er et langt pot. Han er 15-20 meter væk fra kurven her, vil jeg sige. Og det regner. Det er ved at være slut for hans glory, måske. Ja, jeg kan godt se, at jeg sidder her og lurer den under træet. Hvad er det, han har gang i?
Bum, mand. Og sådan der vinder man verdensmesterskaber. Ja, det var fedt. Fedt pot. Ja. Virkelig sejt. Og du må på knæ. Jeg må kraftedeme på knæ her. Altså, grenen der, den var lige i vejen for mig, så jeg tænker, nu skal jeg lige under den her, så ellers... Så er det lidt svært at få kraft bag den, ikke, når man ikke kan bruge hele kroppen. Men du kan falde ind i den. Det får jeg desværre ikke rigtig gjort her. Og må gå videre med min par. Og jamen, det er næsten med 3-4 huller i træk, at han bare sætter de der circle edge pot der, eller beyond. Det er altså farligt. Det er det. Ja. Hul 16, 137 meter par 3. Og men igen et super fedt hul ud igennem her. Det er et af de sværeste par 3 huller på banen. Man kan ikke rigtig fornemme, hvor fairway er, men man skal ellers bare hugge den ud igennem her, enten med en forhånd, eller så bare stole ufattelig meget på ens disk, at den glider mod højre. Det gør jeg selvfølgelig med min T-Bird, og giver den også noget god vinkel, og den holder sådan set også den der linje meget godt. Du er nede i knæ og snakke lidt til. Ja, men det er svært at se, hvor man lander henne her. Selvfølgelig. Du nikker. Jeg nikker, og den fader let ud der, så der er et pot. Ja, desværre ikke. Mangler lidt punch og lidt belief måske også. Jeg ved ikke. Det er også fejl, at jeg får dig til at sidde og se den her runde igennem, ikke? Fordi lige så langsomt... Lavede han en birdie der, eller missede vi hans indspil, eller hapsede han bare en birdie der? Det tror jeg måske, han gjorde med forhånden. Det gjorde han. Ja. Det gjorde han faktisk. Ja. Det kan jeg godt huske nu. Fordi han kastede sin forhånd jo. Og så er vi på 16, du er bagud med 4, og så er det måske, at folk hjemme i stuerne godt kan gætte, at nu er der lidt lang vej igen. Ja. 190 meter her på det hul her. Også et virkelig spektakulært hul her. Får lov at kaste helt op for en højderyg, og får virkelig lov til at blæse igennem her. Paul får da virkelig også blæst igennem her. Det er ikke, han tager det ikke stille og roligt, bare fordi han har fået den føring. Nej, for satan, mand. Det er et par 4 hul, det her. Han parkerer den næsten på et par 4. Altså, sådan husker jeg det i hvert fald, at det var et par 4 hul. Så, og jeg lander der også der, så jeg kan spille ind. Altså, men han får også ramt den godt i røven der, og det må han virkelig have gjort. Ja. Og er helt klart også pumpet på det nu, ikke? Nu kan jeg godt se, nu der er muligheder for at hæve den her major hjem, som en major nu er. Det er jo det største inden for disc golf. Det er en major, som er ligesom den højeste rangering inden for turneringer. Den kunne godt have trillet væk. For birdie så, altså, det er sindssygt, at han kyler helt derned til et pot, som han burde have lavet, ja. Så du ender med ikke at bibeholde din føring, du kom ind i runden med, men alligevel er den her turnering et af dine bedste minder. Det har vel også noget at gøre med det kart, du spiller på, at de sammenlagt, hvis jeg lige prøver at lave matematik, så det lead card har 10 verdensmesterskaber til sammen, ikke? Jo. Så en anden plads er måske heller ikke verdens undergang. Nej, overhovedet ikke. Det er også igen et super fedt hul her. Hold kæft, mand. Jeg savner faktisk at spille den her bane her. Øj, der kommer en lille roller der. En intentional. Her, mand. Nej, det er simpelthen også bare... Den bliver bare ved. Det er også et af de på YouTube her, der har fået sindssygt mange kliks, det her hul her. Det er også her, der bliver taget nogle fede billeder af mig og Macbeth sammen, hvor vi faktisk rundt omkring i USA, så ser man ind i Dick's Sporting Goods, altså sådan en kæde, sportskæde, hvor Paul han står foran, og jeg står ligesom bagved i baggrunden. Og I går begge to OB. Vi går fandme stadigvæk begge to OB. Hans ruller, og min, den får jeg simpelthen givet for meget Annie. Altså, du bliver vel også nødt til at gå aggressivt, hvis du skal hente 4 slag på ham. Du skal satse på, at han prøver at kaste op og ruller ned ad bakken igen, ikke? Jo. Så du bliver nødt til at gå efter en eagle. Ja, men det er jo fandme umuligt på det hul her, vil jeg nærmest sige. Så. Men altså, bare det at komme derop og ligge
umiddelbart så kommer jeg der sådan op ad bakken. Jeg ligger stadig neden for bakken og har et godt anhejset indspil her med potteren, ikke? Ikke noget jeg kunne runne eller noget. Jeg kunne godt fornemme, at min gameplan, den er også bare lidt, at jeg skulle bare op og have min par der. Der var sgu ikke noget at gøre. Og der takker du af? Ja. Hatten af? Yes. Fedt produceret det her, altså. Det var et af de lidt større moments i min karriere, det her. Ja. Ricky og Paul, begge to... Og der kommer drengene. Der kommer knuset. Ja, den kommer gået begge veje. Ja. Det var en god fight. Det var det helt klart. Ja, det er pisse irriterende, ikke? Men altså, jeg tabte til en, der var bedre, og det er ligesom det, der var fedt, hvis der er noget, der var fedt i det der øjeblik, ikke? Fun fact, Udisk har lige udgivet en liste over de mest spillede baner i verden. Ja. Og der ligger den her bane nummer 1. Okay. Ja. Kan du gætte, hvad andenpladsen er? Jamen, jeg kunne forestille mig, det var Valbyparken. Det er fucking Valbyparken. Det giver jo ingen mening. Nej. Men hvor er det fedt, at det skal blive blevet så stort i Danmark. Ja. Og forhåbentlig kan vi holde nogle turneringer, hvor vi kan få sådan en crowd der, fordi de møder sgu talstærkt op i Sverige. Ja, altså, det gør de. Det gør de. Men nu er der også bare sket så sindssygt meget her under coronaen, ikke? Så jo, men lad os da tage ud i Valbyparken og lave en runde en eller anden dag. Fedt, I kigger med alle sammen. Like and subscribe, og håber, I får kastet med nogle disk.